Ja, så tilbyder Fritidsrejser Ungtur igen en festlig tur til Spanien. Prisen er 1.995, og er du pige, rejser din veninde med gratis. Med Ungtur i Spanien møder du lokalbefolkningen på en anden måde. Der er masser af aktiviteter hver dag med spanske instruktører. Få noget fremmed kultur med Ungtur. Ring 54 3x56 nu og reserver plads. Der er en gratis læbestift til de 10 første blondiner, der ringer. Du har et smukke hår. Jeg har lige været på ferie i Spanien. Drengene der, de ville alle være min ven. Det må de gerne, jeg har ingen hjerte. Så de danser tæt og siger, at det er moderne. De piller og kilder. Hjemme på hotellet bliver det vildere og vildere. Vi har et trick, der får pigerne til at vine. Gå hår på hele kroppen, vi tænder en blondine. Der hvor der ikke er hår, kan man lime. Der kan man lime. Pigerne glemmer sexchikane. Når de ser guldmåtten, går de i vores hænde. Med guldkors og længe er der fri bane. Der er ingen migræne. Derhjemme har jeg mig en fast fyr. Det er ham, der hedder Bent. Han er sød nok, lille dødt kjær, men han er ikke særlig. Nå ja, men det er da rart at føle sig som en kvinde for en gangs skyld. Jeg forstår ikke, hvad de siger, men det lyder vildt fedt, når de snakker. Vi har et trick, der kan smelte en sok. Vi går til aftenskoledans, det er en vinteraften hobby. Alle de hedeste ord går vi op i. Dem går vi op i. Pigerne elsker, når vi siger, de er smukke. Vi kan sige det uden at grine, når vi holder øjnene lukket. Og hvis tøsen vil nøjes med at snakke, får hun en over nakken. Du har tykke lår. Alle de danske mænd står og griner, når vi går i byen i forstramme gabardiner. Men når vi skruer, er der helt andre miner. Det er os blondiner. For vi har et trick, der gør os maskuline. Når buksen ikke strammer som en sexmaskine. Vi fylder gylbens og lyn og buller med 2 bowlingkugler. Folk de siger, at danske piger de er nemme, men det passer ikke spor, der er bare ingen hjemme. Der er mange, og jeg er blanke. Natten er fuld af 2 sjæle, ingen tanke. Hver sommer synger vi et nyt popnummer med en ny dum dans. Det må gerne være nummer. Vi danser rundt og ligner idioter, men det giver masser putter. Når pigerne ser os, stikker de som kaniner. Så går hænderne i gang som det mandoliner. Det er Tine, Nicoline, Anne-Katrine, Slappeline. Vi kan